Hvor er det fuck i hjert? Er I bare med? Okay, der var to her. Jo, Demi! Jo, begge kommer i bunden. Han har ryddet og nakker mig. Yes, yes. Nej! Ej, man! Jeg troede kun, der var en af jer. Så hoppede den anden ud af tommer. Aldrig, du må aldrig tro, Demi. Du skal altid vide. Jamen, der lå en masse loot, så jeg tænkte bare, at jeg nakker ham sammen. Tror noget, man gør i en kirke. Okay, okay, kan du have den, Saki? Nej, Saki, det skal... Saki. Nej, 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 nej. Over mig herop. Ja, kommer lige op over bakken. Lige ned til højre. Åh, hans hold løber herned. Mm. De falder ned nu. Vent, hvad? En er hvid. En powerpop-pin. Han har en sniper, Saki. Øjeblik. Kom, lige... skub til mig. Skub, skub, skub. Taget. Åh, oh. Oh, nej! Sorry! Åh, hvad er det? Undskyld! Saki, jeg er ked af det. Tak, stop. Saki! Jeg skal være ærlig, jeg kigger ikke på skærmen lige nu. Jeg sidder med ansigtet dybt parkeret i mine hænder. Stop nu. Saki, du skal stoppe nu. Det er en måde at stoppe ham. Har du? Okay, du har. Ja, ja. Åh, han har ikke meget liv. Godt spillet, Saki. At du bare skulle flyve ud i stormen. Der gik jeg igen. Det er også det værste, jeg nogensinde har oplevet i mit liv. Et er, at du går op og blokerer mig, bodyblocker mig på min egen rampe. Så kaster du en impuls også og fyrer mig bagud i stormen. På en kamp, hvor vi ikke behøvede overhovedet at gøre noget. Saki, jeg er ked af det. Det er de værste ting, du har gjort. Så løber jeg den anden vej. Et er du tager, og så tager han nok også min jet. Så synes, hvad er det? Så har jeg haft en jetpack, og jeg ikke kan få damage. Jeg skal ud herfra. Sådan der. Der er jo. Kom så og snipe Bimse. Det er muffling. Har vi nogen shields? Hvad er det, siger jeg? Nul. Absolut nul. Ned ved træet stadigvæk. Er det første træ på sakket lige på højre? Nej, anden træ. Anden træ. Bagerste træ? Ja, Jeg boogie bomber. Kan du ikke ramme dem i 160? Jeg tror ikke, jeg ramte ham. Jo, jeg gør. Jo, han boogie. Han er oppe 50. Ramt igen, han knocked. Han er knocked. Han har ramt 70 nu. Nej. Jeg blev snipet bagfra. Jeg kommer alligevel. Fuck it. Du er snipet fra... Derfra. Jeg er mega low. De andre pusher også bagfra nu. 3 mand. Au. Jeg er rimelig død. Nej, jeg blev snipet. Det er ikke en bag mig. Ham der. Hey, men kan du få mig op? Det skal bare være inden de andre kommer op. Nej! Stop! Er det nu. Ej, hvorfor? Han finisher. Nej, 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 jeg er ude i stormen. Der er to kills. Jeg har lige fået tapas-kager. Tapas-kager? Tapas-kager, ja, ja. Hvad går det ud på? Det er simpelthen bare en masse forskellige små kager. Så er du glad. Nu kan jeg nokke dig lige så meget i stormen, som jeg vil. Du er stadig glad. Alt er næsten glemt. Men ikke helt glemt. Vent, hvad? Hvad tager vi? Hvad vil vi? Sorti. Nå, sej. Davis er på vej. Davis! Saki! Det er lidt spændende, hvor vi tager hen af. Hvor jeg sagde Sorti, og så markerede Saki på Tildu. Han havde... Jeg sagde Tildu, du sagde Sorti.
Og så siger Saki, okay da. Så okay da. Ja. Jeg satte den altså ikke på tilte. Nej, det gjorde jeg. Og jeg satte først. I satte først på præcis samme. Jamen det så jeg ikke. Ej, nu stopper du. Nu stopper du simpelthen. Det ville være dejligt, hvis der er en, der recordede, så man kunne se tilbage, hvem der satte den først. Det har jeg. Der er stream highlights inde på Bimses kanal, Bimse 6K. Så der er link nede i science-beskrivelsen til jeres kanal. Så 6K. Du kan gerne sige noget. Dagen, hvor du fik 6 kills. Fortnite damage, er du med? Ja, der er. Jeg er på vej. Ja, vi backstabber dem alle sammen her nemlig. Det er jeg. Okay, never mind. Der var lige en, der sagde, her kommer vi. Og det ved jeg ikke noget. Og så ikke rammer dit skud. Hvad går det ud på, hvem til? Jeg har nok en. Rammer ikke dit skud. Kan du se en? KB! Oh! Wow! Ja. Det er sgu da ikke. Det skal da ikke. Nej, det havde jeg også sagt. Oh! Bare rulle, drenge. Jeg er på vej. Og også en sniper ned for Dusty. Super hen. Står noget bedst. Nå, lige om bag... Ja, lige ved sten. Holy shit. Han er ramt. Hello? Nogen, der har flere rockets. Okay, han er meget nede. Fatal. 240 herfra. Ej, jeg er nok. Ej, det er dumt. Ramte ham den ene. Så kan du nå herovre bygge for noget? Jeg er på vej, jeg er på vej. Ja, yeah, over ved ruinen, han... Jeg skulle bare ikke hjemme dig ved det. Ja. Syg. Du er på vej hen mod den. Ja, det er godt. Jeg ramte ham en gang i hovedet. En gang til. Hvor er hans mate? Kommer han og hjælper ham eller noget? En af. Ikke nogen damage, eller hvad? En til. Nej. Sender skyder for de sidste to. Han har ramt hårdt, han har bidt ham den sidste. Vi er nede under, ja. Ja, men han tror. Eller dig damage. Ind med mig. Jeg har to liv. Jeg kommer. Han er død. Jeg står ind til sydvest. Død. Nice. Sæt. Jeg går ud af døren. Okay. Saki, er der nogen oppe i stang? Nej, en. Han er ikke noget med. Okay. Kommer en til dig. Der har våben. Jeg kan ikke se dig længe. Kommer to til. Jeg kan ikke back up. Betonat. Der er den ene død inden. Jeg er nok den ene. Ellers jeg finder den ene. Jeg har et bål, hvis der. Jeg har en blå herovre. Ja, det vender vi bare lidt. Jeg vil have det. Blå af, ja. Har du fået den? Nej. Han løber ind i det værste. Der er lidt af skar mere her, sagde jeg over, hvis du vil have. En bag mig, ja. Han er nok. Nu lige her først, kommer. Wow! En med ude bag mig. Åh, oh, shit. Åh, en over mig. Spark! Ja. Er du? Jeg er stået. Jeg har crashet muligvis. Jeg har crashet, så jeg kan ikke åbne den der. Jeg har crashet også. Så er det serveren. Oh. Ja, der vælger der mission til lige at dele serveren efter. Det gider han ikke at finde sig i at dele det. Det står også for connection time her. Mate, den har ikke et godt af. Nej. Ja, det er så tidligt. Og for serveren ikke lige lov til at save. Det gode ved at få de der GG. Jeg kan godt lide de skin, Dempster. Ja, jeg kan også godt lide de skin. Er jeg muted eller sådan noget? Det gode ved hvad? Nej, vi vælger bare ikke. Vi svarer faktisk bare ikke. Nej. Hvad har du vil sige til os? Nej! Nå. Sur. Okay. Nej, I skal ikke hoppe. Skal vi ikke? Skal vi ikke? Ja, nu er jeg ikke hoppet. Vi kan bare lade en anerkendelse. Jeg har tekniske problemer, at jeg kommer til at lande i tillid. Ups. Ej, det sker jo. Der kan jeg ikke nå over. Ja.
Oj. Hvad er ikke sådan, at de skyder engang, så dør de. Jeg har en bøtte. Puls. Hvad er ikke det? Jeg har også min egen buggy herovre. Hold op. Jeg har faktisk en ikke. Hvad er det? Har du run? Ja. Åh, det er fyldt. Tre mand på mig. Der er så en under mig. Oh my god. Jeg har ikke mere bygge med. Jeg er lige hård. Okay, ham der nede ved Dusty, han bliver taget af... Ja. Det er en nøgge. Okay, jeg burde have ramt ham, før han ramte mig. Og ja, han får lov til at finish mig. Jeg finisher også bare hans, man. Ja. Damage, var du, er du ikke her? Jeg ved, hvornår du er damage. Under dig. Han så og kigger på mig. Jo, du er ikke skudt op. Ah, jeg røg sådan noget der. Jeg troede ikke, der var nogen der. Ja, du. Han sidder bare med dig. Du er så sådan, og så skal du danse, mate. Det er løgn. Åh, oh, den misser jeg. Du har jetpack. Ja. Okay. Okay. Oh, jeg er yeet. Så kom der herop. Så kom. Nice. A knife in trap. That's what you get. Hey, alright. Rot. Han er gerne med ved vest, nede til højre, det var blevet bygget, tror jeg. Han ikke? Oh, der er ikke nogen, der vil gøre sig. Okay, never mind, så. Jeg er over mig. Ah, det er min skud, der er ham strømme med. Nah. Det er lidt nederen, at jeg stadig er en for at slå min record igen. Hvad fik du, 19? Ja. Yeah. Altså, jeg har en på 22, men det ikke er du inde, så det er lidt ligge. Og det var ja. Bimse. Det er også nice, det er det eneste game, jeg ikke fucking recorder, altså. Og det var Bimse. Det er så dumt. Jeg har ikke fundet den der video frem, hvor det er you tried your best, but you don't succeed. Og så binder du, så skal jeg til at finde en anden. Hvis du går og tager shotgun med. Nej, han står hernede. Ja, det er præcis. Det er min. Det er min kill. Det er min! Ja, han er lige blevet ramt i benene. Damage, kom herind til mig. Det er min! Og det er også min shotgun. Okay. Det er en... Men han skød efter mig, Jørgen, ikke? Damage her. Åh, nej. Det er ulig vildt. Men I skulle bruge den, når jeg kom færdig. Jeg tog nettet han på det her tog nu. Hvad? Jeg har to shot. Okay. Nej, vi ikke har nok med trailer til BMC. Nej. Nej, jeg løber bare med den her fremme til det. Den bliver bare sat ind i jorden. Man ser knurret, altså. Når man læser, ikke? Let's go! Nå. Ja, præcis. Nu skal vi luften! Prøv igen, nu skal vi luften! Ej! Jeg troede lige. Oh my god. Øj, der er en kiste. Jetpack ødelagde lige alle mine impuls. Så, Bimse, lad os komme i gang. Så kører kisten.
Altså, jeg blev træt i armene, så jeg stoppede. Det kan jeg mærke. Easy kills! Vi skal ikke tage nogen. Det er min! Hvis min pumpe lader... Ej, okay! Du stykker bagfra på fire. Okay! Jeg har knocket en. Hvad er blevet der af de easy kills? 3 9'er i streg. Sådan, fik den begge to med swapper dig! Lad nu være! Det er min! Jeg siger jo, jeg fucking swapper kongen, mand! Jeg blev ikke bagfra. Jeg ved ikke, om det er en fed titel, ja, men... Jeg knockede den ene, men jeg tror, det ikke er med rest. Åh, kom an. Tag mand. Knockede den igen. Jeg har minis. Jeg har minis. Så død over. Jeg faldt ned igennem, nice. Min egen ramte er super. Damn, jeg skadede mig på ham der. Så er det med nogen, der er oppe på bakken. Hvem tager den? Oh, her. Jeg ramte dig sådan der, tror jeg. Vild snipe på 8 meter. Du havde en trap ind i et bed. Jeg fik jeg lige fået. Der er nogen mere sydpå. Hva? Oh, en oven på mig. Jeg må like minis. Hvad? Det er mig. Nej, vent, nej, det er ikke mig. Fuck, som var en storm på at spamme noget på mig. To mand. I hvert fald. Åh, close! Got him. Nej, en lige over mig. Got him. Jeg bliver skudt for syd. Nej, en til syd. No. Fik vi John Wick der, eller fandt han ned? Ja. Jeg har nej. Low. Hun er low. Ja, det skulle være noget der. Double low. Åh, oh, come on, giv mig det. Fuck. Dips! Jeg har ramt hende... Skål lige at rizze ham. Tre gange. Mens hun ikke havde skjold. What? Hvordan kom du derop så hurtigt, Jens? Jeg har bygget over. Kig op. Kæmpe bro. Nå. Okay. I did not know you were... Ja, så kan han først op og dø, ikke? Ja, yeah, godt. Godt, Bimse. Wow. Min pump skader ikke noget. Det gav mig. Det er ikke blevet noget. Hvad er oppe med finisher? Ja, det skulle du heldig. Wow. Stod der nogen stand, jeg stod sendt for den anden base. Ja, den er inde i cirklen nu, så de går væk. Ja, de hopper ned. Nakker du ham, Sange? Ja, jeg nakkede ham med ned. Rammet, okay. Ramte den ene for 22. Øj, jeg prøver at snipse. Jeg har også ja. Det er kun to mand. Tag den. Ja. Jeg kan. De ramte i mig der. Jeg spiller så fucking dårligt lige nu. Jeg er nødt lige at se det der. Skal vi ikke snakke om det? Jeg havde hørt heller ikke den der grenade launch, så jeg havde sådan en rocket. Damn, I'm sorry, men jeg grenade launcher lige. Det var fandme dumt, det eller det. Person damage. Han løber ned foran, har en jetpack. Jetpack er så op. Woo! Jeg hopper ned, uden at have skud i nogen af mine shotguns nærmere. Åh, vi brænder pengene! Lige satte du din shot på undersiden der. What? Ja. Oh, det kan man godt. Magisk. The road. The road is on fire. The road. The road. The road is where we drop. We don't need no motherfucking motherfucking wins. Wins, motherfucker. Win, bum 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 bum. Det var en Bobby. Der er en inde i huset der. Også en, der pusher mig. Burn, motherfucker. Åh ja, der er to. Spillet ham af, han er 3. Vi har taget 2. Nice. Det var alle dem. Nice. Det er der en lige her. Han er ellers bare dinget. Har han en pump? Jeg har ikke nogen pump. Jo, han har en pump. Hans mate kommer ned for fatal lane. Åh ja. Øj, han har også ændret åndsvær mig.
impulses. Han har så mange, jeg har for mange impulses. Nej, vent lidt, jeg har impulser. Jeg har ramt to gange. Ram igen med hunting. Det virker ikke. Der er tydeligvis noget galt her. Pas på, damage! Hoppede han virkelig udover? Jeg tror, han er lærer. Bare fordi han er John Wick. Oj, en anden bag mig fra ham. Ikke dum? Ja. Er de helt døde nu? Helt døde. Og der er en lama. 200 nice! Et stykke herovre er også. Åh, oh, et stykke ja. Herovre. Der er ellers to mand. Jeg tror, der er tre. Åh, nej. Det er lige der, man kan stå og screame. Jeg tror, det er det andet hold, der er tre mand her nemlig. En nok. En virkelig low. En nok. Den er også en buggy. Jeg blev bare skudt på ryggen. Åh, oh, ja, ja. Jeg hopper over og tager dem. Så ingen af de på hold med mig. Au. Oh. Den er selvfølgelig ikke at placere. Jeg er død. Woo! No man. Fucking save, man! Woo! Du må godt tage slurpen. Nå nej, her tager... Du tager first aid og så. Nej, jeg slurpen. En nok, der. En mere. Vi er ikke i nærheden. Åh, oh, der var drop lige herhenne. Der er nogen, der tager det, hedder det. Damage. Ja, ja. Skjolder lige. Har du noget, vi skal over til Saki, eller et eller andet? Jeg overvejer lidt, om vi skal væk herfra. Vi kan lige over mig. Han er under mig et eller andet sted. Ja, han er kaptet med de alto over. Går du hen til ham, eller hvad sker der her? Nej, jeg løber ikke over mod ham. Jeg løber over mod Saki. Jeg kan ikke se, hvor du er nu. Men jeg blev ramt af en grenade launcher. Det var noget andet, så det gjorde jeg det. Og der er nogen, der skyder efter jer fra nord. Ja. Knocked. Nice. Flere, eller? Ja, ja, der er en mere længere ned. Hvid, så. Nej. De launcher, de lige hernede. Okay. Er I klar på, at jeg impulser en hel masse? Nej, jeg impulser mig selv. Lad være med det. Oh. Jeg er så smadret. Damage har en, eller hvad? Jamen, det er så low. Død. Godt spillet. Oh, jeg tror faktisk, det er en fordel, at jeg fik impulsen mig selv væk der. Woo! Nej! Han slog sig selv i hjælp. Jeg har så drop over det lige. Vi skulle have givet ham killet. Eller vindet.